Uddannelse er et privilegium, som alle skal have del i. Uddannelse er vejen til at sikre social mobilitet, så den enkeltes muligheder i livet ikke afhænger af forældrenes baggrund. Vi har en ambition om, at mindst 3 millioner mennesker kommer i arbejde, så vi får tryghed for danskerne og virksomhederne. For det handler om os alle sammen. Det handler om mennesker. Vi tror på Europa. Vi mener, at det europæiske samarbejde er vores eneste mulighed for at løse grænseoverskridende udfordringer som massiv flygtningestrømme og menneskeskabte konflikter. EU giver os muligheden for at skabe en bedre fremtid for os selv og for vores naboer. Vores mål er at gøre Danmark helt fri af kul, olie og gas i 2050, så vores samfund udelukkende er baseret på ren vedvarende energi. Allerede i år 2020 vil vi mindske udledningen af CO2 med op til 40% i forhold til 1990. Det koster lidt ekstra af os, men vi mener, at grøn fremtid er prisen værd. Vores transportsektor skal være langt mere grøn og effektiv end den er i dag. Vi vil gøre det attraktivt at købe en grøn bil, og vi vil investere i letbaner og tog, der kører på el, og dermed gøre Danmark til verdens bedste cykelland. Flygtninge skal vide, at de vil blive behandlet godt i Danmark. De skal ses som en ressource. Vi vil integrere flygtninge, hurtigt give dem adgang til arbejde og fællesskab. Integration handler om, at alle i Danmark skal være en del af det danske samfund. For at opnå det, skal vi behandle udlændinge, som vi behandler hinanden. Danmark som et land med plads til forskellighed. De friheder, vi har i dag, er skabt af de handlinger og det mod, som generationen før os har udvist. For os handler politik ikke om vælgere, det handler om mennesker.